Her er et bud på, hvordan man laver en kalkulationer, når man bruger Sigma. Start med at kigge på din tegning, og her er et lille projekt, et kældertegning, som eksempel. Når man har kigget på sin tegning og studeret sin tegning, så bryder man sin tegning op ind i et såkaldt work breakdown structure. Og en work breakdown structure er simpelthen et træ, hvor man har en stammer i toppen og nogle hovedgrene, og så kvister, og så til sidst har vi bladerne. Men det er et spørgsmål om at bryde sit projekt ned i nogle niveauer. Det her, det er niveau 1, niveau 2, niveau 3, niveau 4, niveau 5, etc. etc. Når vi har gjort det, før man gør det, så skal man lige tage stilling til, hvordan man vil lave sin kalkulation. Skal man lave det som et fagentreprise, hvor man splitter projektet op i entrepriserne, eller skal man gøre det som bygningsdele? Det må I selv bestemme. Det afhænger en lille smule af, hvilken slags kalkulation det er. Det kan fx være et tilbudskalkulation. Så vil man tage udgangspunkt i et tilbudslister. Eller hvis der er et kalkulation til et projektforslag, så kan man tage udgangspunkt i bygningsdele i stedet for. Men det er det, der bestemmer, hvad I vil bruge jeres kalkulation til. Der bestemmer, hvordan work breakdown structure bliver lavet. Når man har lavet sin work breakdown structure, så kan man fordele de enkelte grene i kalkulation til enkelte individer i gruppen, hvis det er et gruppe studerende, og så kan man derefter gå i gang med at lave sit bibliotek. Et bibliotek, som laves i Sigma, lægger mærke til den grønne farver, som indikerer en bibliotek i Sigma. Og det er simpelthen, hvor man vælger en blank Sigma side, og det har jeg her. Så går man ind i File, Nyt, man vælger Bibliotek i stedet for Projekt, og så begynder man at give den et navn, og navn har jeg givet her, og næste, og så udfør. Og så vil man finde mit bibliotek herop, og så kan I splitte jeres bibliotek op i de dele, man ønsker at importere ind i sit bibliotek. Det har jeg så gjort her. Jeg har splittet op i betonarbejde, murarbejde, tømmerarbejde, snedkerarbejde, etc. etc. Lige så mange arbejder, som I har lyst til, hvis I vil for eksempel bruge en prisbord til at eller en bibliotek til at prissætte entrepriser. Eller også man kan skrive der for eksempel murværk, tømmer og maler og etc. hvis det er bygningsdel, man vil arbejde ud for. I den her situation, der vil jeg arbejde med nettopriser, og når man klikker her på nettopriser, så vil de bøger, der står her, være nettopriser. Jeg har besluttet at åbne den her nybyggeri, nettopriser, og lede efter en primær bygningsdel, en ydervæg, for eksempel en hulmur, som jeg kan bruge til mit bibliotek, hvor jeg kan tilpasse mit bibliotek. Og så jeg skåler hen til en passende hulmur, som sagt, her, og trækker den ind under murarbejdet. Vi kan se, at den er derinde nu. Hvis jeg klikker på den, så vil jeg gerne kigge og se, om det her mur passer til mit projekt. Til min, min projekt her, for eksempel. Jeg kunne også tænke mig at finde et vindue, et kompletterende bygningsdel til ydervæg. Og det kunne jeg tænke mig at trække ind i under tømmerarbejdet. Så det vil jeg gøre nu. Jeg vil trække den her vindue ind og droppe den ind under tømmerarbejdet. Og hvis jeg klikker på, hvordan sådan en ser ud, så kan vi se, at det ser sådan ud her. Kigger jeg på de bestanddele i et hulmur, så vil jeg sige, at det indeholder nogle overlægger og nogle bagmur overlægger og nogle kulderosisolering. Det kunne jeg godt tænke mig at trække over til vinduet. Jeg skal ikke være bekymret for at trække et murarbejde over i tømmerarbejde, fordi
Der er en kode herinde, der indikerer, at det er en fagdel, der hører til murværket. Så jeg trækker simpelthen de her ting ind derover. Det kan jeg gøre nemmest ved at åbne dem op her og trække for eksempel kuldebrudsisoleringen derinde og droppe den ind i vinduet. Og lige sådan ved overliggeren og ved anden overligger der, drop den derinde. Og hvis jeg klikker på den her, her kan jeg se, hvad den består af. Og klikker jeg på bygningsstilens, hvad hedder det, opskriften, og går ind i fagdel, så kan jeg ændre det her, så det passer til mit vindue. Mit vindue er i øjeblikket, som vi kan se her, den, jeg har valgt, det er cirka 1,2 gange 1,2. Så vil jeg vil tilpasse kuldebrudsisolering og overliggeren, så det passer til lige specifikt det her vindue. Det er altså tilpasset. Jeg har et en plastikvindue, jeg har 4,8 meter kuldebrudsisolering og 1,4 hvad hedder det, overligger. Klikker OK til dag, og så kan jeg se, at det hele er tilpasset her, så den pris her, det skal være nogenlunde rigtig i forhold til mit vindue. Og på samme måde, så kan jeg importere dele, f.eks. beslag for den her nybyggeri bogen, og trække dem ind i vinduet, hvis jeg har lyst til det. Når man har etableret sit bibliotek, og jeg har kun etableret to ting her, men i virkeligheden vil jeg kigge på hele mit projekt og lave et bibliotek, der passer til projektet, så kan jeg gå i gang med at prissætte projektet. Med andre ord, det næste trin er at gå i gang med en kalkulation. Hver mand laver sit eget gren, som sagt. Så det vil være flere forskellige kalkulationer fra en gruppe, som vi kan trække sammen til et fælles kalkulation. Så når man går i gang med en kalkulation, så er det File, Nyt, og så skifter man til kalkulation, og så næste, og give kalkulationen et navn. Og så kan man, fordi man har lavet kalkulation for hver eneste gren, så kan man skrive for eksempel murarbejder. Og klik næste, så vil man have sit egen kalkulation. Og ens kollegaer i gruppen kan have deres tilsvarende kalkulation, hvor vedkommende i gruppen vil skrive tømmerarbejder, den næste person. Og så videre. Så vil man have 3, 4, 5 gren, og så kan man bagefter trække dem sammen. Jeg har simuleret en lille gruppe her, hvor nogle forskellige i gruppen har lavet de forskellige dele af grenen, eller de dele af work breakdown structure, som individuelle kalkulationer. Og dem vil jeg nu åbne en for en. Så jeg starter med åben byggeplads, og så næste gang åben, nu har vi byggepladsen åben, og så åbner vi den næste kalkulation, jordarbejde for eksempel. Og på den måde så åbner jeg alle kalkulationer, som de enkelte medlemmer af gruppen. Her har jeg åbnet alle de forskellige kalkulationer, som gruppens medlemmer har lavet. Og nu vil jeg lave et fælles kalkulation. Så jeg går ind i File, Nyt, Kalkulation, Næste, giver den et navn. Fælles kalkulation. Og opskriften, det skal ikke give noget. Jeg vil bare lade den stå blank. Næste og udfør. Så vil jeg sige, at den kalkulation åbnes nu. Nu har vi fælles kalkulation. Og så vil jeg simpelthen trække de enkelte kalkulationer og droppe dem ind. Her kan vi se, byggeplads er derinde, så kan vi kan lukke byggeplads nu for individet. Og så kan jeg tage den næste, og det kunne fx være jordarbejder. Træk den og droppe den ind under fælles kalkulation og lukke den der. Fordi nu har jeg den her, kan I se. Jeg har de enkelte dele. Og på den måde så kan jeg trække de enkelte kalkulationer ind på mit fælles kalkulation. Jeg mangler lige den sidste. Den trækker jeg også derind og dropper der. Og så kan jeg lukke den. Og her kan jeg se min fælles kalkulation her. Og hvis jeg åbner for den, så vil jeg kunne se et slutskema her. Hvis jeg ønskede at sætte en dækningsbidrag herinde for min kalkulation, så kunne jeg gå ind i den her Automatic DP, og så kan jeg sætte et nyt
kategori her, der hedder dækningsbidrag. Og klikker OK. Og så kan jeg give de enkelte dele, leje, løn og materiale et dækningsbidrag. Det vil jeg taste ind nu. Det har jeg gjort nu. Jeg taster de tal ind her, klikker OK. Og så kan vi sige dækningsbidraget her. Vi mangler måske noget tillæg til det her. Vi kan gå ind i tillæg og indsætte et nyt tillæg baseret på for eksempel procent. Så det vil jeg indsætte her. Jeg vil skrive P for procent herude med store P og skrive etableringen af byggeplads. Jeg kan skrive for eksempel 4% der. Klik OK til det. Og så kan jeg skrive drift af byggeplads. Og skrive for eksempel 3% til den der. Og husk at skrive procent her. B. Så P. Og klik OK til det. Og så vil jeg kunne se min tillæg herinde. Og der respektive priser. Jeg kan se, at jeg ikke havde skrevet det der 3%. Jeg vil skrive det en gang til og klikke OK til det. Og så burde det være der, når det er der også. Det eneste mangler nu, synes jeg, er et omkostningstillæg. Det går på, jeg går ind i omkostningstillæg her og sætter et kategori. Det er, undskyld ikke kategori, men en indstilling her, hvor jeg skriver et, for eksempel, hvor jeg sætter en, en lille ting, der hedder social omkostninger. Og når vi kigger ind i vores VOS-bøger, så står vores sociale omkostninger til på løn til 43,68%. Klik OK til det. Og så vil vi kunne se de sociale omkostninger ind i vores kalkulation. Jeg skal lige bemærke, at dengang jeg gjorde det, jeg skulle huske, at under min omkostningstillæg, klik herud, ellers kommer den ikke igen. Og vi kan se, at den er kommet igen nu, så vi har vores sociale omkostninger og et total pris herude. Hvis I vil vide noget omkring de her sociale omkostninger med mere, så skal I ind i jeres, hvis vi går ind i vores starttid her, gå ind i hjælp og gå ind i VOS informationer. Og hvis vi kigger på husbygning, for eksempel netto, så vil der stå nogle kalkulationer, eller der vil stå nogle opgørelser der om, hvad sociale omkostninger er. Altså det er nok i vores tilfælde her nybyggeri netto. Så jeg åbner den. Det er en lille PDF derinde, hvor vi kan se sådan en kalkulation, hvis vi scroller ned her. Og informationer omkring, hvad de enkelte prisbøger indeholder, og hvordan man sammensætter de forskellige arbejdsløn og sådan noget, står i den her. Og for eksempel her har vi sociale omkostninger for det her prisbøger, det hedder husbygning netto. Det står det 43,49, men det kan I lige kigge på og se, hvad I skal have af sociale omkostninger. Og til sidst, der har vi så et pris, inklusiv moms. Her, hvis I ændrer momsen, så skal man i File og ind i Project Egenskaber, og så står der et eller andet herhen, hvor det står noget omkring indstillinger og momsen og så videre under indstillinger. Men det er nok ikke det, der bliver ændret ret meget. Nu har vi som sagt vores kalkulation. Det næste er at sende det over til MS Project, og det gør vi ved File overfor til, her overfor til MS Project. Klikker vi på det, så vil det næste trend gå i gang, og forhåbentlig vil et MS Project fil blive åbnet.
Og før den åbnes, der kommer den her dialog boks frem, og lægger mærke til her, vi kan vælge antal niveauer ved at klikke her. Og vi lægger mærke til, at det antal arbejdstimer per dag er 7,5. Klik OK today. Og så skulle det gå over til MS Project. Og så åbnes MS Project her. Det eneste, vi mangler nu, det er at sætte titel på og kigge på sammensætningen af det her enkelte ting. Hvis jeg klikker på den her, eller hvis jeg starter med at gå ind i Vis og ind i Details, så splittes min skærm, og hvis jeg klikker på de enkelte aktiviteter som den her, vi kan se, at det er et fast arbejde. Og jeg kan finde ud af, hvor mange timer det her fast arbejde er, ved at klikke her, højre klik, og indsæt i nye kolonner, der hedder W for work, eller A for arbejde, hvis det er den danske version, så kan vi se det antal timer, den her, for eksempel humusdæk, er blevet sat til i project. Og hvis jeg nu sætter et ressource på her, og skriver for eksempel her, MU for mur, eller arbejdsmand, eller hvad jeg nu ønsker, og klik 1, når jeg klikker OK, er det et fast arbejde, så kommer timerne her ned. Efterfølgende, når jeg klikker 2, lægger mærke til, at dagene bliver halveret. Og på den måde, så kan man tilpasse sit chart til sit arbejde. Og derefter er det bare et spørgsmål om at linke de enkelte aktiviteter sammen. Og det er slut for den her video.